Du er musmetermålen. Ja, hvad er der? Skulle vi ikke tage og synge nogle flere sange sammen? Jo, skulle vi så ikke synge en sang sammen? Fordi vi kunne synge den der, skorstensfejren gik en tur, fordi skrabefru Larsen, da hun skulle pakke kassen væk med udklædningstøj, så kom hun til at tage det hele på. Og så lovede hun, at hvis vi sang den sammen, så ville hun mime til. Jo, det vil jeg rigtig gerne. Kom, lad os gå i gang. Skorstensfejren gik en tur, skorstensfejren gik en tur, gik en tur. Skorstensfejren gik en tur. Så kom han forbi et hus, så kom han forbi et hus, bi et hus. Så kom han forbi et hus. Pigen ud af vinduet så, pigen ud af vinduet så, vinduet så. Pigen ud af vinduet så. Pige, vil du med mig gå? Pige, vil du med mig gå? Med mig gå? Pige, vil du med mig gå? Jeg må spørge min moder ad. Jeg må spørge min moder ad. Moder ad. Jeg må spørge min moder ad. Moder, må jeg med ham gå? Moder, må jeg med ham gå? Med ham gå? Moder, må jeg med ham gå? Du må spørge din fader ad. Du må spørge din fader ad. Fader ad. Du må spørge din fader ad. Fader, må jeg med ham gå? Fader, må jeg med ham gå? Med ham gå? Fader, må jeg med ham gå? Nej, det må du ej, min tøs. Nej, det må du ej, min tøs. Ej, min tøs. Nej, det må du ej, min tøs. Pigen ud af vinduet sprang, pigen ud af vinduet sprang, vinduet sprang, pigen ud af vinduet sprang. Skorstensfejeren efter hende, skorstensfejeren efter hende, efter hende, skorstensfejeren efter hende. Så tog de til Afrika, så tog de til Afrika, Afrika, så tog de til Afrika. Der fik de to tvillinger, der fik de to tvillinger, tvillinger, der fik de to tvillinger. Barnevognen var for lille, barnevognen var for lille, var for lille, barnevognen var for lille. Så fik de en abekat, så fik de en abekat, abekat, så fik de en abekat. Abekatten, det var dig, abekatten, det var dig, det var dig, abekatten, det var dig. Nej, hvor så hun bare sjov ud, skrabefru Larsen. Ja, det synes jeg også. Ved du hvad, musmetermål? Skal vi ikke også gå ud og finde klæudkassen og så lege med den nu? Jo, det var en god idé. Og til dig, der kigger med derude, du kan da også gå ud og lege med dit klæudtøj. Vi har i hvert fald travlt lige nu. Tak fordi du kiggede med. Vi ses snart igen. Og hvis du har lyst til at trykke like, så må du rigtig gerne gøre det, for det bliver vi rigtig glade for. Hej hej!